ud. Ja, vi har opgave 62, hvor vi skal finde ud af, eller hvor vi har den her reaktion på ammoniak, hvor vi skal finde ud af, om 12,5 gram af H2 er ekvivalent med 25,3 gram af N2. Og vi starter lige ud med at afstemme reaktionen. Og så, det gør vi ved at skrive den lige op her igen. Og så sætter jeg et 20-tal på her, og et 3-tal foran her, for at vi har lige mange H'erne og N'erne på hver side af reaktionspilen. Her har vi så 6 H'er og 2 N'er, og her har vi de 2 N'er og de 6 H'er. Ja. Ja, så har vi brug for de molare, masse, angivet ved stort M. Ja, vi kan jo starte med at tage den for H2O. H2. Ja, og det er jo, hvis man slår det op, så ved man, at H har en molarmasse på 1,008. Den skal så ganges med 2, fordi den har vi 2 af. Jeg kan ikke huske, hvad hedder det? Gange 2. Ja, det er rigtigt nok. Ja, godt. Yes. Og det giver så 2,016. yes. Ja. Så ja, lige præcis. Jeg ved ikke, skal vi regne den masse først, eller molar masse først? Ja. Godt. Så tager vi den molar masse for N2. Så kan det lige tilbage. Og den er 14,01. Ja, igen 5 gange måske. Og dem har vi selvfølgelig også 2 af, så det skal også gange 2. Som så giver 28. Og så vender vi lige tavlen om, gør vi ikke det? Det kan vi ikke. Nej, det kan man ikke. Så vi skal vi ud. Skal jeg putte den på pause? Ja, gør det.